Jeg vil gerne starte med at vise den her sætning, og den lyder: for f af x er lige med x i anden, gælder, at når den differentieres, bliver den til f mærke af x er lige med 2x. Så det vi starter med at gøre, det er, at vi finder tangentens hældning i x0, og det gør vi så ved at bruge tretrinsreglen. Så vi starter med at indsætte i APQ, i formen for APQ, og den lyder: APQ er lige med f af x minus f af x0 delt med x minus x0, og vi sætter så vores værdier ind, så det kommer til at blive x i anden minus x0 i anden, og så bare delt med x minus x0. Og for så at reducere det her udtryk, så anvender vi kvadratsætningen, og kvadratsætningen vi anvender, den hedder a i anden minus b i anden er lige med a plus b gange a minus b. På den måde kan vi så sige x minus x0 gange x plus x0, og så bare stadigvæk delt med x minus x0 for neden her. Og det kan vi så se, det er, at de her to udtryk går ud med hinanden, så tilbage står der så x plus x0. Ja. Næste trin i vores tretrinsregel, det her det var andet trin. Tredje trin i tretrinsreglen, det er så, at vi lader x gå mod x0. Og når x går mod x0, altså når differenskvotienten går mod, når x går mod x0, så går differenskvotienten mod differentialkvotienten. Så det vil sige, at APQ er lige med x plus x0, altså vores udtryk heroppe fra. Det går altså mod x0 plus x0, og x0 plus x0, det er 2x0. Så på den måde, så kan vi så se, at f af x0, altså f mærke af x0, er lige med 2x0. Og på den måde, så er vores sætning altså bevist, at det er det samme, som vi har heroppe. Så det vil sige, at når f af x er lige med x i anden differentieres, bliver det altså f mærke af x er lige med 2x.